han inde, eller hvad? Er han inde, eller hvad? Det ved jeg ikke noget. Jeg prøver at få det videre flexgruppen, der styrer det her. Det er bare, kan I ikke sige, hvorfor man får lyst til at lave noget, der ikke er lovligt? Eller når hver gang man prøver at lave noget, der er lovligt, så bliver man forhindret i det. Hvad tænker du på? Det er hver gang, man prøver at lave noget, der er lovligt, så bliver man mødt af den her modstand. Så det er svært at vide, hvad man skal forholde sig til, hvis man bevidst vælger. Jeg kunne have gjort alt muligt, der var ulovligt. Alligevel vil jeg bevidst at gøre noget, der er lovligt. Og så går du hen og holder mig tilbage. Du tager mig så hårdt, at jeg måske får blå mærker. Det har man jo ikke lyst til. Folk var overret. Nej, hvor må det bare være trist. Det må det bare være et trist liv. Kun at gøre, hvad man får besked på, ikke at have nogen som helst. Altså, styrelse. Jeg skal på arbejde om en halv time, så hvis jeg bliver forhindret i det, så bliver der virkelig alvorlige konsekvenser. Kan du give mig en grund til, at jeg sidder her nu? Udover at du har fået det ud i radio. Nej, hun er ikke investeret. Så det kan jeg jo visse grunde ikke gøre. Jeg skal være på arbejde ude i Erkenditteriet på Kastelundgade. Så når jeg skal gå herfra om 5 minutter, skal jeg nå at cykle hele vejen derud. Det er tæt på lufthavnen. Så I skal nok til